Det er Alex. Velkommen tilbage til vores Let's Play-verden her. Jeg har arbejdet på noget her på en stream. I går og i forgårs, tror jeg nok. Vi kan lige prøve at se. Og så har jeg haft et tordenvejr her. Der dukkede faktisk også sådan en skelethest op, men jeg nåede ikke at optage det. Den er bare forsvundet igen. Jeg ved ikke, hvor den er henne. Men jeg havde alle de her minecarts her fyldt med villages, og de er alle sammen forsvundet, og har ingen anelse om, hvor de er henne. Men I kan se, at den her den fungerer glimrende. Villages, de kommer op, så sætter jeg minecarts rundt om, og så bliver de fanget deri, og så havde jeg en masse til at stå her. Og en masse af dem, jeg havde her, det havde jeg så lavet en sti her, der gik herover. Og så kan I se, hvad der sker herover. Herover byggede jeg så på en stream i går, der byggede jeg simpelthen en sådan Iron Golem farm. Og vi har en, kan vi skrue ned for... de er friendly. Okay, godt nok. Jeg har lavet en Iron Golem farm her, hvor jeg har en platform her, som er en landsby. Og jeg har sørget for, at den er mere end 60 blokke væk fra den der lille ting, der er deroppe i luften. Så de ikke blander sig sammen og bliver til en stor landsby. Og så her i, der har jeg, jeg ved faktisk ikke hvor mange, jeg tror der er 14 eller 16 villages eller sådan noget. Og dem har jeg så taget en minecart ad gangen herover. Og så stod de her på græsplænen alle sammen, og så byggede jeg den her. Og så kørte jeg dem ved hjælp af det her system heroppe i, og så faldt de her ned i. Og her har vi så en masse villages, og de gør så, at Iron Golems de spawner herinde. Og så bliver de ved hjælp af de der vandstrømme skubbet hen, og lander oven på de her hoppets med hovedet inde i det her lava. Og så dropper de så, og de kan se, at de begynder at droppe jern, så det er super godt. Det er rigtig, rigtig fedt. Lad os lige prøve at tage det her. Vi kan sådan set godt tage det her væk, fordi det skal vi ikke bruge længere. Jeg tror ikke, jeg skal have op og gøre mere, fordi vi har jo en anden sted, hvor vi får villages fra. Så vi har ikke brug for den her til at craft flere villages, eller hvad man skal sige, til at generere flere villages. Så vi kan sådan set godt tage den ned. Sådan der. Okay, vi kan stadigvæk komme herop nemlig, fordi vi har en stige herover, hvor vi kan komme op og kigge til dem. Sådan. Hej med jer. Den er ikke særlig hurtig, den her farm, men det gør ikke noget. Den står bare lige så stille og genererer jern her, så det er rigtig fedt. Så har jeg været nede ved min slime farm og set, at der er faktisk sket noget. Den Iron Golem, jeg havde dernede, han er død. Og jeg ved ikke, hvordan det er sket, men jeg tror, det er, fordi vi åbnede det der hul sidste gang. Så det må vi lige prøve at gå ned og lukke, se om jeg har tingene til det nu. Jeg har også været i gang med at flytte alle de ting, jeg havde herinde. Og hvis vi kigger herover på kortet, det kan være lidt nemmere at se på det her kort herude, så kan I se nu, at der er en jernfarm. Så hvis vi lige tager det der kort ned, og det der kort ned, så kan I se, at den er lige der. Okay, og så derover har vi villager breederen, den der er derovre. Ja. Og jeg ved ikke, hvad det er. Jeg havde 10-15 villagers i alle de der minecarts, og de er bare væk. Og jeg ved ikke, hvordan de bare kan forsvinde. Jeg ved ikke, om der er kommet en zombie, eller i så fald, hvor han er kommet fra. Men de er i hvert fald væk alle sammen. Det er lidt synd. Så jeg har flyttet alle mine ting her ned i det her rum hernede. Jeg har arbejdet en lille smule mere på det. Jeg har puttet noget af det her, concrete powder i rødt og sort i gulvet her. Sat nogle kanter op, så jeg lavede lige sådan en lille archway deroppe. Der er ikke noget derinde, det er bare sådan noget sort, der er der bagved, så det ligner, at den fortsætter, men det gør den ikke. Der er bare en sort væg der. Og sådan en lille lampe der, jeg ved ikke hvorfor. Og så har jeg fået flyttet alle mine ting herned, og det er godt at have fået ryddet lidt mere op i det. Lad os se, hvad har vi her? Og så er jeg gået i gang med at lave noget diamant armor her. Det er ikke helt færdigt. Den der hjelm, den tror jeg er færdig. Den fik Fire Protection. Protection 4. Den har også Protection 4. Den mangler Unbreaking. Og dem her, de mangler Feather Falling. Og så mangler de selvfølgelig Mending alle sammen også. Men det er jeg ikke lige kommet til endnu. Hvis vi lige prøver at løbe herned, så har jeg også minet noget mere hernede. I kan se, der er blevet minet lidt mere ud. Og hvis vi løber herned til Slime Farmen. Så sidst jeg var hernede, der var den her Iron Golem væk. Det er han selvfølgelig stadigvæk så, men jeg vil gå ud fra, at det der er sket, det er, at op på tredje etage, som vi jo lavede sidste gang, jeg ser de spawner herinde stadigvæk,
Op på tredje etage derop, der hopper de simpelthen ned i hovedet på ham, Arne Golippen, og måske kan skade ham. Og så kan han ikke forsvare sig. Så vi skal have lukket det her. Og så ved jeg ikke, om vi skal fylde op her, eller hvad vi skal. Men jeg skal i hvert fald sætte en ny Arne Golem ned, fordi som den er nu, så virker den ikke. Lad os se. Vi skal have sådan en der i midten. Eller der. Faktisk kan den stå der. Og så skal vi have dem her. Der, der, der og der. Så skal vi have den der væk, og de der to væk. Så skal vi ned og hente den der. Fordi vi skal have sat den tilbage derop. Ellers så stikker han af, den der Arne Golem. Sådan. Og så skal vi op og sætte et hoved på ham. Og så tror jeg, jeg lukker op til tredje etage her. Og så må vi finde på en anden måde at gøre det på. Sådan. Og du bliver nødt til at lave den på den her måde, så han falder ned der. Så skal jeg så have lukket her. Jeg tror bare, jeg tager noget... Jeg tager nogle sten herfra. Og så lukker jeg lige det hul her. Sådan. Og vi havde fået lidt mere hernede. Det jern, jeg lige samlede op der, det var faktisk fordi, han var død og faldet derned på en eller anden måde. Så nu har vi kun to etager på den her, men det gør ikke nu. Nu burde den være aktiv igen. Og så kan vi få nogle flere slimebolde. Det er godt. Dem får vi brug for hen ad vejen. Jeg vil prøve at lave mig sådan en af de der AFK fiskefarms, som er så moderne. Så jeg har gravet et lille hul ud heromme bagved. Det er bare nede for enden af trappen her. Det her, det skal væk på et tidspunkt. Og så kan vi måske lave en døråbning her ind til et lille rum herinde. Jeg ved ikke, om det er stort nok, men det finder vi ud af. Jeg kan ikke komme længere den her vej, fordi så kommer vi op til øen. Jeg tror, der er nogle køer derovre bagved og sådan noget. Så, men jeg vil prøve at bygge den herinde. Jeg ved ikke så meget om den andet, end at jeg har en tutorial her, jeg prøver at følge. Så jeg tror, jeg prøver at bygge den lidt ad gangen. Og så måske vende tilbage til jer sådan efterhånden, som jeg finder ud af, hvordan den skal bygges, fordi jeg har sådan set ingen anelse om det. Men jeg prøver, og så kan vi prøve at kigge på den sammen. Det var forkert. Så jeg er tilbage sådan undervejs, håber jeg. Kan du ikke sætte den sådan der? Jeg tror, det er sådan. Så vi har bygget lidt mere her. Lad os prøve at se, vi skal have en egen trapdoor der. Der er en noteblok derom bagved. Den kan vi få til at holde mund, hvis vi har lyst til. Skal vi have en der og en der. Og så skal vi have en string. Og så er det vist noget med, at man kan stå her med sin fiskestang. Og så skal der ske noget redstone halløjse. Men det har jeg så ikke fået lavet endnu. Men den fyldte lidt mere, end jeg troede. Så jeg blev nødt til at udvide rummet en lille smule. Jeg tror, vi skal have noget redstone halløjse herovre. Sådan, så når den der tripwire hook den bliver aktiveret, så åbner den der trapdoor, og så fisker du. Og så når du fanger noget, så lukker den der trapdoor igen, og så kan du kaste din bobber ud. Og så tror jeg nok, det du fisker, det ender i den her. Jeg ved det ikke helt, men jeg prøver at fortsætte. Jeg tror, vi er mere eller mindre færdige her. Lad os se. Skal den ud fra den der? Ja. Og så ind i den der, eller noget i den retning. Lad os prøve at se. Vi kan prøve at se, hvis vi fisker, om det dur nu. Skal vi fiske der? Er det rigtigt? Den bliver ved med at kaste. Det burde den sådan set ikke. Har jeg gjort det her forkert? Det kan være, at den skal ud fra den her. Kom nu. Og så ind i den her måske. Det ved jeg ikke. Lad os prøve at se, om det hjælper. Ja, okay. Så åbner den. Er det rigtigt? Jeg ved ikke helt, hvor jeg skal sigte hende. Jeg tjekker lige. Jeg tror, jeg har bygget den rigtigt. Jeg har ikke fanget noget endnu. Nej. Det kan være, vi skal prøve at... Vi skal prøve at enchant den her fiskestang her. Så skal vi have noget af... sådan noget der. Jeg har godt nok kun 24 levels, men det er jo så lige, hvad den får. Unbreaking lure. Det er 30. Hvis vi nu sætter en fakkel der, hvad får vi så? Stadig 30. Der. 24. Lure 2. Unbreaking 3. Okay, det er en okay startfiskestang, den der. Og så skal man... Så jeg har bygget den færdig her. Den er ikke særlig kompliceret. Jeg har fulgt en tutorial over på Susuma Boys hjemmeside. Jeg skal prøve at se, om jeg kan huske at lave et link. Og så skal man sigte lige her på kanten.
lige der. Sådan en pixel eller sådan noget ovenover. Den skal ikke stå åben og lukke, så den skal være nedenunder den der string. Sådan her, tror jeg. Og vi burde fange et eller andet. Altså nu er fiskestangen bedre, så det burde virke. Jeg kunne godt tænke mig bare at fange et eller andet, bare for at se, at maskinen virker. Det kan godt være, jeg tror lige, at jeg putter en half slap oven på den her. Sådan. Bare lige for at få den til at holde mund. Sådan. Lad os lige se, vi skal ramme den rigtige pixel. Det er sådan lidt præcist. Ej, det er for højt op. Vi skal ikke aktivere den der string der hver gang. Det her? Eller er det en længere nede? Jeg ved det ikke. Jeg tror, vi prøver at se, om jeg ikke kan bruge den her et stykke tid. Og så se, om jeg kan fange noget som helst. Og måske prøve at lade den stå og køre et stykke tid. Ja, jeg vil i hvert fald lige prøve at sidde og råde lidt med det. Oh, jeg tror, jeg har fanget noget der. Yes, jeg har fået en string, et raw salmon og to pufferfish. Så den virker, men den er meget, meget svær at bruge, synes jeg. Det kan være, at det er bare mig, der ikke forstår, hvordan jeg skal bruge den nu. Jeg synes, det er virkelig svært at finde et sted, hvor den ikke bare står og klapper op og i. Og det kan godt være. Og jeg har prøvet at sætte en half slap her, det hjælper ikke. Jeg har prøvet at sætte en trappe her, og så se, om det duer. Men så kan jeg slet ikke få det til at fungere. Så jeg tror, man skal stå hernede og kigge lidt opad, og så sigte her et eller andet sted. Jeg ved det ikke helt. Jeg synes, det er svært. Og jeg har også prøvet, når jeg har fanget noget, og så se, om hvis jeg holder musen stille om den, så bliver ved med at fange noget. Men så begynder den bare at stå, og det gør ligesom nu, hvor den står og klapper op og i. Og jeg ved ikke, hvordan man skal bruge den her. Det er ikke sikkert, at jeg får den brugt, hvis den er så bøvlet at bruge. Så kan jeg lige så godt stå og gøre det ude i havet. Jo. Se, nu duer den. Og så når jeg fanger et eller andet, så begynder den at stå og klappe igen. Altså hvor den der plade derop, den der metal trapdoor, den står og klapper op og i. Så jeg ved ikke helt. Det kan godt være, at jeg finder ud af, hvordan jeg skal bruge den, så jeg kan lade den stå natten over eller et eller andet, det ved jeg ikke. Men nu fik jeg den i hvert fald bygget. Så må vi se, om jeg kan bruge den til at fange noget som helst. Vi kunne få nogle mendingbøger, det ville være rigtig godt. Så ikke ud, som om vi fanger noget nu. Jo, se. Okay, så fanger vi en fisk. Og så prøv at se, uden jeg flyttede musen, så begynder den at stå og klappe igen. Og jeg ved ikke, hvordan jeg skal bruge den. Hvad fik vi? Vi fik en salmon mere, okay. Jeg vil prøve at se, om jeg ikke kan lave noget en ny form for sugarcane farm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Og der skal vi bruge nogle slime blocks. Det er altid godt til, når du arbejder med sugarcane. Lad os se, vi skal have et eller andet her. Sådan nogle af de der blocks. Lad os prøve at se, om vi kan bygge den. Jeg prøver bare at bygge den her op. Er det nat? Det er nat. Okay, så sover vi lige. Lad os prøve at se. Godt. Så skal vi have... hvordan gør vi det her? Jeg har ikke prøvet at bygge den før. Så nu gør sådan... vi skal også have nogle pistons. Heldigvis, så jeg kan faktisk rigtig godt lide, at den her bog her... den er kommet ind i. Fordi hvis ikke du kan huske, hvordan du laver en eller anden ting, f.eks. en redstone ting. Jeg har aldrig lavet de her observer blocks her før. Så hvis ikke du ved, hvordan du laver dem, så kan du gå herind, og så kan du se det, hvis du har materialerne. Hvad mangler jeg? Hvorfor kan jeg ikke lave en observer block? En sticky piston. Kan jeg søge her? Piston. Ja, sådan. Hvad nu, hvis jeg vil lave den der? Det kan jeg ikke. Det er da mystisk. Hvad mangler vi? Vi mangler jern. Det kan være, fordi vi mangler jern. Jeg kan godt huske, hvordan man laver en piston, og så mangler vi træ. Okay. Sådan. Så burde den dukke op herovre under redstone. Altså, så er den der. Så kan du bare klikke her. Shift-klik. Og så skal vi have nogle slime balls. Og så kan vi klikke hernede igen, og så klik der. Og så kan vi lave dem om til sticky pistons på den der måde. Se, nu ser den, at vi mangler alle mulige ting. Vi har en cobblestone, vi har en redstone, vi har redstone, hvorfor siger det? Nå. Men observerblokken her, jeg vidste ikke, hvordan man skulle lave den der, men så kan du se opskriften herinde, den er faktisk meget nem at lave. Så jeg kan godt lide, at de har tilføjet den der. Og de har også tilføjet, at den vil virke sammen med, hvad hedder de? Når de kommer.
hvis du har modpacks og sådan noget. Lad os se, hvis nu gør sådan her. Sætter nogle af dem her. Der, så skal vi den der væk, eller så tager den med. Og så heromme bagved, der skal vi have en sticky piston. Hvis vi lige fjerner den der, så kan vi sætte den der. Sådan. Og så skal den have et signal, og det burde den kunne få fra sådan en observer-dims her. Nej, det var ikke en observer-dims, den der. Hvis du så kigger, hvor skal den være hen? Her? Nej, det er den forkerte vej, fordi vi skal have ansigtet fremad. Ansigtet, det... Okay, wow, den skubber. Hvorfor gør den det? Hvad med det? Prøv at vente, kan vi stoppe den på en eller anden måde? Okay, vi tager lige den der væk. Hold lige op. Hvorfor gjorde den det? Det ved jeg ikke. Lad os prøve at se, hvis vi sætter sådan der. Og så når den her, den får et signal, så skal vi gøre et eller andet. Det må jeg lige prøve at se, hvad det er, vi skal gøre der. Okay, så fik jeg kigget lidt på en video. Det er Iskal85, der har fundet på det her. Jeg ved ikke, om det er hans om det er hans super idé, eller om det er bare noget, han har kopieret. Men det er ikke min opfindelse, det er det, jeg gerne vil sige her. Så hvis så der kommer en blok, hvis der er et eller andet, der opdaterer foran den her observer-blok her, så vil den her køre frem og tilbage to gange. Og det vil sige, hvis vi tager det her, hvor langt hen skal vi? Sådan. Så får vi det her henad. Og så kan vi, det kan vi prøve at tage noget af det her. Og hvis det så vokser, når det så vokser foran den der, den sidste, så vil den der, de her blokke her, de vil skyde ud to gange. Og så vil de her, de vil nok flyve af pommeren til. Men lad os prøve at se. Ja, okay. Men så vil den så høste det. Så skyder den det langt væk. Men det skal vi så lave en eller anden form for mur foran. Men det er i hvert fald en måde at gøre det på. Vi kan også lave den bredere, hvis vi vil se. Nogle af dem røg herned. Men fordi den her, den kan flytte op til... Jeg kan ikke huske. Kan vi egentlig gøre den bredere, hvis vi lige prøver at se... Jeg har ikke prøvet det. Jeg har ikke... som sagt er det første gang, jeg har prøvet at bygge den her. Jeg ved ikke, hvor bred den kan være. Lad os prøve at tage det der igen. Det kan den ikke. Okay, så den kan... Det er fordi, de her sticky thingamabobbers, de kan vist kun flytte 11 eller 12 blokke. Så den kan kun være 5 bred. Og vi skal have dem deroppe, fordi ellers så vil... så vil når dem her, de vokser to høj, hvis ikke der er de her blokke ovenpå, så vil den her, den vil fjerne den her blok, og så vil den øverste af dem, den vil bare falde lige ned. Så vi er nødt til at gøre sådan her. Så kan man måske have en, hvis man nu laver en mur her. Sådan her. Den der skal vi ikke have. Sådan. Og så når de her, de vokser op, så vil de alle sammen blive skubbet ud, og så falde ned i en vandstrøm her. Og der kan man så lave et eller andet med et opsamlingssystem, eller et eller andet. Men det kunne være godt at få automatiseret det her sugarcane, fordi jeg skal hele tiden rende rundt og samle det op. Men på den her måde, der kunne vi automatisere det, og herom på bagsiden, det er meget nemt. Vi har en observer-blok der, som når den, der er noget, der vokser foran den, så sender den redstone-signal ind i den her blok, som sender signalet over i den her, ned til den her redstone ting, som sender den her ned, redstone dust, som sender den her ned. Den øverste skal være på 2 tick, og den nederste skal være på 1 tick. Og så kører den to gange frem og tilbage, og det der, det er en sticky piston. Og så er der ikke mere i det. Dem her nede, jo, den der har vi brug for, fordi den sender signal ind i den blok, og så op i den der. Men ellers så dem her har vi ikke brug for. Det er bare sådan lidt pynt, eller hvad man skal sige. Men jeg er ikke særlig god til redstone. Jeg bliver nødt til at, hver gang jeg skal råde med redstone, så bliver jeg nødt til at slå det op og sidde og kigge på det, fordi jeg ved aldrig, hvad man skal gøre. Så, men jeg tror, det her, det fungerer, hvis man nu laver dem på en eller anden måde, måske ved siden af hinanden, eller i en cirkel, eller et eller andet, og så får det til at falde ned i bunden det hele, og samler det op. Det kunne måske være en idé. Ja. Vi skal også have lavet en anden farm på et tidspunkt, men det får vi ikke tid til i dag. Lad os prøve at gå over og se, hvad der sker herover. Om vi har fået noget mere jern. Vi samlede det meste af det op før, mener jeg. Ja, se, der er kommet 42 mere. Det er fedt. Den står bare lige så stille tigger, den der.
Den er ikke hurtig, men det gør ikke så meget. Vi får lidt af gang. Hvorfor blinker de der villagers? Det er weird. Vi har fået et par stykker mere herover. Har vi nogle babyer? Vi har ikke nogen babyer. Okay, men vi har et par stykker mere. Det bekymrer mig meget, at alle dem, jeg havde 15 til at stå herude foran, altså, de er alle sammen væk. Og ingen anden som, hvad der er sket. En gang har jeg set en edderkop herover, men hvor han den er spawnet, har jeg ingen anelse om. Så skal jeg gå rundt her langs kanten, og så se alle de her blokke her. Jeg kigger herop, Mushroom Island Shore, og så ser jeg bare en af de her blokke her. De måske er Ocean eller noget andet. Fordi hvis der bare er en af dem, der er det, så kan der spawn en zombie, eller et skelet, eller en creeper, eller et eller andet. Men jeg ved ikke, hvorhen det skulle være. Altså, jeg har ikke fundet nogen endnu. Og det er også, det skal vi ikke sidde og gøre en video, det kan jeg gøre alene, eller på en stream, eller et eller andet. Men ja, det var det for i dag. Vi fik lavet en fiskefarm. Vi fik genoprettet min egen golem, eller hvad den hedder. Den der slime-ting. Vi kan faktisk lige løbe ned og se, om den har fanget noget siden. Jeg skal lige have noget mad. Så har vi fået lavet lidt blueprint til den her. Jeg skal finde ud af, hvorhen jeg skal have den hen. Måske under jorden, eller et eller andet sted. Fordi når vi så gør det på den her måde, den måde jeg plejede at gøre det på, der havde jeg en klok, der bare tikkede. Jeg havde tilsvarende som det her, bare uden det her redstone, hvor du sendte et signal til den der piston, og så skubbede den de her sugarcane over. Men hvis du gør det på den her måde, så kan hver af de her klumpe her, de kan have deres eget individuelle timersystem, og kun høst, når den midterste er vokset op. Og så skal du ikke have sådan en klok, der bare står og kører igen og igen og igen. Det kan godt skabe lidt lag. Så lad os lige prøve at hoppe ned. Bum, i bunden af den her. Og hernede skal jeg selvfølgelig også have mint noget mere ud. Og jeg skal have gjort min diamantarmer færdig. Vi skal også snart til at lede efter andet. Og der er en anden farm, jeg skal have lavet. Det kan være, vi kan kigge på den næste gang. Men først vil jeg lige gå ned og se, om ham her, han stadigvæk er levende. Det er han sørme. Og vi har fået nogle flere. Så den virker igen nu. Det er rigtig godt. Så det var en fejl at lave hul i loftet der. Okay. Nå. Men jeg vil stoppe for i dag. Wow. Tusind tak, fordi I kiggede med. Hvis jeg har nogle forslag til, hvad vi skal lave, så må I endelig komme med dem og sige til og sådan noget. Så pas rigtig godt på dig selv. Vi ses næste gang. Hej hej. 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 Okay. Hej.